Det her er historien om 3 veninder, om venskab og hvor svært det kan være. Der var engang 3 veninder. Den ene var Josefine, den anden var Mie, og den tredje var Sofie. De 3 veninder havde kendt hinanden siden børnehaven, og nu var de på vej i skole. Over i skolen var de 3 veninder vildt gode til at lege med hinanden. De skiftedes til at bestemme, og de gav plads til hinanden, og der var kærlighed, forståelse og veninde-power imellem. I deres fritid gik de 3 veninder til ninja hos Walker-san. Walker-san synes det var nogle fantastisk søde piger, som var rigtig gode til at efterleve ninjaens 3.400 bud om at være god kammerat, god veninde og i det hele taget tilpasse sig omgivelserne. Til dagens ninja-træning havde Walker-san lagt mærke til, at ikke alt var, som det plejede at være. Pigerne var slet ikke sammen om at lave øvelserne, og over i det ene hjørne stod Josefine og var ked af det. Hvad er du ked af, Josefine? Hun er en rotte. Så Walker-san gik hen til Josefine og spurgte, hvorfor hun var så ked af det. De andre, de har fået en venindehalskæde, og jeg har ikke fået en. Walker-san hørte, hvad Josefine sagde, og i hukom det gode gamle asiatiske ordspil. Sloganet, rådet, der hed: Kære Josefine, at få et hjerte er godt. At miste et hjerte gør ondt. Men at dele et hjerte med andre gør livet værd at leve. Det forstår jeg ikke. Det du skal gøre, synes jeg, er at gå hen og sige de her ord, og dine veninder vil forstå. For nogle gange hører man ikke kun med ørerne, men også med hjertet. Josefine gik ned til veninderne efter at have hørt Walker-sans råd. Hej Jose. Nej, jeg er altså lidt ked af det. Hvorfor? Fordi I har fået hjertehalskæder sammen. Jeg troede, vi alle sammen var hjerteveninder. Det er vi også. Ej Jose, du må ikke være ked af det. Kom, vi går ned i byen. Så kan vi gå ned og købe nogle ringe. Så kan vi alle sammen have hjerteringe. Juhu! De 3 veninder gik ind til byen sammen. Nej, stop! De gik og snakkede om, at de ikke havde været klar over... Det er den. Ej Josefine, du skal ikke blive ked af det. Det var slet ikke meningen. Vi vil ikke gøre dig ked af det. Det var bare fordi, vi var på ferie, og så var vi nede i kiosken og købte I Æbletoft? Men nu køber vi alle sammen ringe. Okay. Så de 3 veninder gik ind i smykkebutikken og købte 3 hjerteringe. Fordi de 2 veninder, Josefine, som havde gjort Josefine ked af det, Mia og Sofie, tænkte, at en hjertering var bedre end en hjertekæde. Og efter indkøbet var de 3 veninder igen, som de var før. Over i skolen havde de det sjovt. De gik stadigvæk til ninja, og Walker-san så, at til ninja-træningen var de rigtig glade og rørige igen. Snip, snap, snude, en hjertehistorie er ude.